For det første er der kommet øget fokus på madspild i de senere år, både blandt politikere, regeringen og virksomheder, men også blandt branchens gæster, som ønsker netop at tage et ansvar. Hvis vi ser på vores enkelte virksomheder, så er det jo også et miljømæssigt aspekt i det, som giver god mening i at spare på spildet af maden, men også et økonomisk incitament. Det gør sådan, at man faktisk kan have besparelser ved at minimere sit madspild. Og hvordan gør man så det? Jamen det gør man ved at tænke hele processen igennem og i planlægningsfasen. Det handler om at fokus på madspild både i indkøbsfasen, under opbevaring, når man tilbereder, når man er ude af servering, og så også netop når det kommer som affald til sidst. Hele den her proces skal man igennem for at minimere madspildet. Jamen, vi har heldigvis i branchen haft fokus på det i mange år. Det har været ret vigtigt for os, og en undersøgelse, som Horesta har lavet, der viser, at 3 ud af 4 faktisk allerede har meget fokus på madspild. Der kan selvfølgelig gøres mere, og der kommer hele tiden ny viden, og det prøver vi jo så at bidrage med at bringe videre til vores medlemmer. Jamen, heldigvis er der gået meget sport i netop at prøve at bruge de her ressourcer og råvarer fuldt ud. Så for eksempel de ting, man skal af, kan bruges til suppe, til at lave pesto, til at lave nogle forskellige ting. Det handler også om, at man bliver bedre til at dosere de her ting ude på buffeten, sådan så at der ikke står en masse mad derude og bliver dårlig, og som så ikke kan benyttes.